mange tak. Jeg har skrevet min foredrag på min tale ned. Den bliver lagt ud på Trykkefrihedsselskabets hjemmeside, saxo.dk. Det er vist allerede sket. Og det skyldes, at der er journalister til stede, og de kan jo ikke altid helt opfatte, hvad man siger. Eller den hånd, hvor det bliver sagt. Må jeg også sige, uden for min nedskrevne tale, at jeg har med stor interesse lyttet til de politikere og meningsdannere, som har været her i dag, og jeg takker meget for, at de er kommet, for at give deres støtte for retten til at ytre sig frit. I er med til at holde lyset tændt i en øvrigt mørk tid. Når det er sagt, så vil jeg lige sige, at hvis man læser, hvad jeg har skrevet flere bøger, jeg har skrevet mange artikler, så vil man se, at jeg har aldrig lagt befolkningsgrupper generelt for had. Jeg lægger ikke muslimer for had. Jeg skelner mellem muslimer og ideologien islam. Det vil jeg ikke komme nærmere ind på, men det kan man se, hvis man gider at købe mine bøger og læse dem, eller låne dem i biblioteket og læse mine artikler. Da jeg fik at vide, at Trykkefrihedsselskabets bestyrelse havde besluttet at holde dette arrangement, så var der et par fra samme bestyrelse, som rådede mig til at vise mine bløde sider og mine mere menneskelige følelser, som de åbenbart mener, at jeg er i besiddelse af. Lad nu være med at være så hård, som du plejer til. Og jeg skal da også gerne bekende, at jeg de seneste 3 uger har været i forskellige følelsers vold. Først naturligvis chokket over, at en mand, som jeg troede var et postbud, viste sig at være en revolvermand, der ville skyde mig en kugle for panden. Dernæst glæden over, at så mange politiske ledere utvetydigt fordømte attentatet, og at så mange aviser gjorde det. Dagen efter mordforsøget blev jeg kendeligt rørt, da jeg læste lederartiklerne i blandt andet Politiken og Ekstrabladet. I hvert fald i begyndelsen af lederne, hvor der stod dyre ord om den umistelige ytringsfrihed, og hvor forkert det var at slå mig ihjel. Men jeg fik ikke brug for ret mange Kleenexer til at tørre øjnene. Det viste sig nemlig, at lederskribenterne benyttede attentatet på mig til atter engang at fortælle deres læsere, hvilket usselt og racistisk kryb jeg er. Og da jeg var færdig med disse og andre skriverier om min sag, var jeg næsten selv ved at hælde til den anskuelse, at det nok ville have været bedre for landets fremtid, om attentatbanden havde været bedre til at ramme. Så blev jeg både glad og stolt over at se en politimand citeret for den opfattelse, at mordforsøget kunne skyldes jalousi. Man kunne måske forestille sig, at den ca. 25-årige drabsmands kone, eller en af hans koner, har et godt øje for mig. Hvilket har fået den desperate ægtemand til at ville beskyde mig. Næsten alle venner som fjender tror imidlertid, at attentatet er forårsaget af noget, jeg har sagt eller skrevet. Altså er et forsøg på at forhindre mig i at skrive og sige mere. Det er også en opfattelse, jeg selv hælder til. Siden Trykkefrihedsselskabet startede i slutningen af 2004, er vi år ud og år ind blevet beskyldt for at være fremmedfjendske, racistiske, højreekstremistiske og slet ikke interesseret i ytringsfrihed. Det morsomme er, at hvis man kigger på de mange gæster, vi i årenes løb har inviteret til København, så er mindst halvdelen af dem det, man plejer at kalde af anden etnisk herkomst. Det er folk fra forskellige arabiske lande, Pakistan, Indien, Kina, Rusland osv. Vi har også haft svenskere på besøg. Men pressen har med få undtagelser ikke interesseret sig en døjt for, hvad der er blevet sagt eller diskuteret på disse møder, hvor enhver har kunne komme, og hvor ordet har været frit. Ingen fra Danmarks Radio eller fra de fine aviser har givet komme og rapportere om, hvad vores mange interessante gæster har haft at gøre. Hvis en fra Trykkefrihedsselskabet derimod er kommet for skade og fremsætte en blot enkelt ubetænksom bemærkning, vil jeg selv komme til en gang, så har de været over os som høge. Der kan man se, hvilke umennesker det er.
og hvordan vores egentlige formål er at indføre et fascistisk tyranni med lynchninger og gaskamre og hvad der ellers hører til. I Politikken er jeg blevet kaldt vaneforbryder, og avisens nuværende kulturredaktør forlangte for et par år siden i Hollands fjernsyn, at forkerte meninger, det vil sige de meninger, der ikke deles af Politikken, skulle forbydes. Og at hun i øvrigt gerne så meget straffet, hvilket anklagemyndigheden, der også efter bedste evne og en stor energi har forsøgt. I dette land kan man uden mindste risiko stå frem og sige, at der naturligvis vil blive indført sharia med alt, hvad det indebærer af barbariske straffe og undertrykkelse. Man kan uden at nogen krummer et hår på en metode udtale, at utugtige kvinder naturligvis skal have kastet sten i hovedet indtil de dør, og at muslimer, der vender islam ryggen, selvfølgelig skal slås ihjel. Hvis man derimod siger eller skriver, at det altså er blandt andet på denne måde, islam skal opfattes, så kan man regne med racismebeskyldninger, straffesager og, som vi nu kan se, mordforsøg. Dem, der udstøder racismebeskyldninger mod andre mennesker og forlanger, at de skal fratages ytringsfriheden og have deres meninger forbudt, må føle sig meget sikre. De kan slet ikke forestille sig, at det en dag kan komme dertil, at det er deres meninger, der skal forbydes. At det er dem, der bliver trukket i retten. Eller, Gud forbyde det, at det er dem, der en dag åbner døren for et påskud, der viser sig at være morder. Fra Trykkefrihedsselskabet har de indtrykt fået, for vi til enhver tid forsvarer også modstanders ytringsfrihed, hvad vi i øvrigt også har gjort. Men når vi alligevel allerede står i en situation, hvor mord og mordtrusler er blevet midler i den politiske kamp, og det viser jo den skæbne, som blandt andet har ramt Kjærsgaard, Nasser Carter, Kurt Vestergaard og nu mig, hvordan kan man så være sikker på, at volden altid går i en bestemt retning? Hvordan kan man vide, at de klokker, der i dag ringer for de onde, ikke en dag vil ringe for dem, der opfatter sig som de gode? Derfor siger jeg, var det ikke bedre at begynde at lytte til, hvad folk faktisk prøver at sige, i stedet for at hænge dem ud som fredløse, som man kan behandle efter forgodtbefindende? Kunne det ikke tænkes, at dem, der i de seneste år har advaret mod masseindvandring af mennesker, der ikke kan eller ikke vil integrere sig i vores samfund, faktisk mere en dyb bekymring for, hvordan det skal gå med Danmark og med vores børn? Kunne det ikke tænkes, at dem, der advarer mod den truende islamisering, faktisk er bange for islamiseringen, fordi de har set, hvordan det er gået overalt, hvor islam er trængt frem? At de er bange for, at vi kan miste den dyrebarste frihedsret, vi har, nemlig ytringsfriheden. Når den er tabt, får vi den sandsynligvis aldrig tilbage. Derfor spørger jeg, og derfor bliver jeg ved med at spørge, derfor taler jeg, og derfor bliver jeg ved med at tale. Mange tak.